Jeg vil starte med at vise, hvor på hjemmesiden, at min JavaScript-kode den kommer til udtryk. Det er her under kursussektionen, at hvis man går ind på hvert kursus, så kan man trykke, og så kommer der et pop-up vindue frem med information omkring det pågældende kursus. Og det kan lukkes igen selvfølgelig. Går man så ind i vores HTML-fil, kan man se, at oppe i head-tagget har jeg været inde og linke til min JavaScript-fil i et script-tag. Jeg har tilføjet defer, som betyder, at godt nok læser den, at der er noget JavaScript, men den venter ligesom med at udsende det, til den har gennemlæst det hele. Inde i min JavaScript-fil kan man så se, at jeg har startet med at være inde og hente alle de elementer, vi skal bruge i koden fra vores HTML. Den har været inde via getElementById og hente de ID'er, jeg har lagt i HTML'en, som for eksempel selve vinduet og vinduets indhold og tekst. Dernæst så har jeg lagt det ind i et array. I det her tilfælde der indeholder det de forskellige kurser og kursusinformationer, så hvert kursus har dets egen information. Dernæst så har vi hernede funktionen til at vise pop-up vinduet, og det er altså den funktion, der så får vinduet til at poppe frem på skærmen, når det er, den bliver kaldt på længere nede. Den går ind og henter vores titel, vores tekst og de to datoer, og så via pop-up style display flex, så betyder det, at den viser vores vindue på skærmen, altså så man kan se det. Dernæst så er der i kursus for each blevet tilføjet, at det kun er ét kursus, man ser ad gangen. Den går ind og lytter til, om der er et klik, og hvis der er det, så går den ind og henter det kursus ID og tilføjer kursus titel, tekst og de to datoer, altså de ting, vi lagde ind i et array længere oppe, og viser det så kun ét ad gangen. Så hele funktionen her betyder ligesom, at den skal vente på et klik, og så skal funktionen få det til at ligesom vise det rigtige pop-up vindue med det rigtige indhold. Dernæst så vil vi jo også gerne have det til at kunne lukke rimelig nemt igen. Der har jeg valgt, at der skal kunne lukkes både hvis man trykker på vinduet bagved, men også hvis man trykker på selve indholdet. Så derfor så er jeg startet med at lave en lukkefunktion på vores content-del, pop-up content-delen, som er teksten. Det kunne også i andre tilfælde have været et billede, men der er blevet tilføjet en event listener, som lytter efter et klik. Og hvis den så får det her klik registreret, så vil den gå ind og ændre vores pop-up style display til none. Hvor vi tidligere heroppe havde flex, så den blev vist, så har vi altså none den her gang, så den lukker pop-up vinduet. Så har jeg været inde og tilføje, at selvom hvis man trykker på delen rundt om, altså på det blå, så vil den også lukke. Det er kun hvis man trykker udenfor, så vil den ikke. Og det har jeg gjort ved, at jeg har været inde på vores window on-click, så den igen lytter til, om der er et klik på selve baggrunden, altså på den blå del. Og så i vores if-sætning, der betyder det, at hvis man så klikker på baggrunden, så vil vores vindue blive lukket og gå i display none, ligesom ovenover. Vi har de her tre operatorer, som betyder, de tre er lige med tegn her af operatorer, som betyder, at der tjekkes efter, om man har klikket, altså om det man har klikket på, det så er det samme som pop-up vinduet. Så altså hvis det du har klikket på er lige med pop-up vinduet, så vil den blive lukket, og så vil den ikke vise vores JavaScript længere, eller vise vores vindue længere. Og det er det man ser her, at lige meget hvor jeg trykker, så vil den lukke vinduet.